Så det hele tiden at forske og innovere i, hvordan vi bruger vores ressourcer cirkulært, det synes jeg er fantastisk. Og så vil jeg bare slutte til sidst med at sige, jeg synes også, vi er moralsk forpligtet til det. Det her er ikke bare en politisk dagsorden, det er ikke en økonomisk dagsorden, det er en moralsk dagsorden. Og fordi vi er et land med styrker, med viden, også med penge til at være test case i, hvordan man gør det her, så skal vi vise, at det ikke, at vi spiller med muskerne, men at vi tænker klogt og cirkulært. Og derfor er det her også del af min dagsorden på min eksportfremstød rundt i verden, men på vegne af den danske regering.